Guten Morgen zusammen. Sind in die Morgen. Vorbei und die Hut, Mann. Ich keine Morgen mehr, du. Was ist gewesen? Ja. Es wäre voll ab. Die Zeit. Gusti. Ah, okay, das ist aber. I dag, der skal vi. Vi har lige fundet morgenmad, og nu skal vi. Over at finde. Vi skal bare finde ud af, hvor fanden det ligger hen der. Nu skal jeg over til. Ham kunstneren, der er med i. Vi ligesom laver en video for. Ja. Så vi skal finde til over til hans studie nu. Det bliver spændende. Nu når jeg ikke fatter en skid, at Jørgen han er mindre og klogere. Så derover. Ja, der er masser af plads, Jørgen. Det er. Det er heldigt, at der er ikke mere, der skal her. Og det giver næsten lov til, at man må komme ind. Så er vi på Islands Brygge. Jeg aner ikke, hvor det er, men vi er i hvert fald her nu. Det lyder sygt sejt. Det er bare islændinge, der bare brygger øl. Og nu skal vi lige finde ud af, hvor den vej den ligger. Så vi kan finde frem til dem. Så tager jeg bordet der, hvis der. Ja, det er det, jeg tænker. Kan jeg ikke tage noget? Tæppe til, fordi så kunne det ligge under. Ja, så og man får farligt fine besøg her, når vi skal filme videre. Så har vi filmet det, så skal vi bare hjemad, og så skal vi filme det sidste. Og det gør vi i aften, eller? Ja, vi kommer hjem. Så skal vi bare få gjort det med det samme. Jamen, det er bare det, der skal være mørkt. Ja, ja, men altså med det samme. Altså ja, i dag det er, og ikke i morgen også. Ja, jeg forstår det godt. Yes. Ja. Nå, men vi er færdige nu, så skal vi bare hjemad. Så er det blevet offentliggjort med nomineringer til Guldtuben. Og nu vil jeg køre hårdt på resten lige indtil sidste dag. Så gå ind og stem på Jeg er Armin og årets vlogger. Der er årets vlogger er nu med, som der skal I bare tage det, der står Kasper Harding. I skal ikke tage af, at der er et billede af mig præsiderende smilende til jer. Det skal I ikke tage af. Og så skal I stemme på Jeg er Armin-videoen som årets klip. Fordi jeg tror, at vi skal gå all in nu, for at vi skal vinde. Jeg skal fucking vinde noget, ikke? Så ja, gå ind og stem på mig i det hele, for I er den bedste jo. Jeg ligger lige et link nede i beskrivelsen, hvor I lige kan gå ind og stemme på mig, ikke? Stem på mig og futte, og så siger jeg ikke mere. Altså, så må jeres samvittighed stå til resten. Struer. Er det mod Aarhus og sådan noget? Ja, det er altid. Det er jo fedt, der er ikke nogen kontrollører. Nej. Jeg elsker det. Hold kæft, jeg elsker det. Er der nogen? Hvis der er nogen, så skriv lige. Og nu kommer der ingen lyd. Jo, der er der lyd. Kan I ikke høre mig? Hvorfor filmer du mig nu, Jørgen? Så er vi fremme i Rundse. Vi kom frem, Jørgen. Jasper, jeg skal ikke have noget med den video at gøre. Nej. Er det gået hele vejen herned til? Så har vi været ude at spise på et eller andet red
hot, chili eller andet. Det var faktisk meget hyggeligt, stille og roligt sted. Fik noget mad, er alt for mæt lige nu. Og nu er vi ude og... Jeg tror, vi skulle have købt slik. Jeg ved ikke, hvad de laver lige nu. Men så jeg sgu ikke. Vi venter egentlig bare på, at det skal til at blive sådan mørkt udenfor, så vi kan filme det sidste, som er sådan noget udendørsscene. Men lige nu, der render vi bare rundt. Skal vi have noget slik? High five. Det var eddermem også. Det var gøjt at stå der i Grækenland og så. Er du misundelig på mit kamera? Nej, overhovedet ikke. Nu skal vi lige ud i udvælden, hvor der er noget, der ligner en skov af en art, og så skal vi filme noget mørk. Jeg gider ikke, for jeg kommer ikke til at rigtig kunne se noget derude, regner jeg med. Så jeg lader lige jer ligge her, indtil vi er færdige med det. Munkemose. Ja, mosen. Der kan faktisk godt være mennesker og folk, der spiller på. Nej, de skal nok få lidt nøje på. De får sygt nøje på. Vi skal ned til mosen så. Men vi vender tilbage lige om lidt igen. Og vi er færdige med at filme for i dag. Jeg crasher på Jørgens sofa. Så. Ja, vi har ikke sovet nok sammen. Nej. Nå, jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej.